Det er lørdag den 8. juni 2013, og lidt efter lidt møder mange op ved Vintersbølle Plejecenter, hvor indvielsen af Hjertestien i Vintersbølle Skov og Strand finder sted. Hjertestien består af 3 ruter på henholdsvis 1,5, 3 og 6 kilometer og er blevet til ved et samarbejde mellem Hjerteforeningen, Lejerbo og Natursekretariatet i Vordingborg Kommune. Velkommen til alle de dejlige mennesker, der er kommet her i det gode vejr for at hjælpe os med at indvie Hjertestien. Det her det er Hjertestien nummer 2 i Vordingborg Kommune. Den anden ligger i Stege. Den her Hjertesti den er blevet til i samråd med Vordingborg Kommune, der blandt andet har sat noget gelænder op i beværterhuset og sørget for en lille bro, så vi ikke får våde tæer undervejs. Og det er sådan set på Lejerbos opfordring, at vi åbner Hjertestien hernede, så der er lidt motion. Jeg vil lige se en smule om Hjertestien i Stege, fordi der får vi et arrangement til efteråret, hvor vi med kommunens folk skal ud og finde spiselige planter i skoven. Det kan jo også være rart. Det er jo sundt med grøntsager, siger de kloge. På den korte tur i dag, der vil være mulighed for rollator og barnevogn godt kan deltage. Der er ikke de store udfordringer på turen. Det er desværre ikke muligt for kørestol. Der er nogle af stederne, der er stien lidt for smal og lidt for smattet. Den korte tur, det er den vi kalder for den gule tur, den helt lange tur. Den blå har vi desværre ikke fået afmærket endnu, men det bliver gjort i løbet af efteråret, så den er klar næste forår. På den gule tur, der går Susanne Rosen, nu står der, hej Susanne. Der går Susanne med og giver en introduktion til de motionsredskaber, der står over bag et plejecenter, som alle kan gå ind og bruge, når de er ude og gå tur. Og fortæller selvfølgelig også lidt om naturen undervejs. På den røde tur, der har vi Elise, som står der. Hun er naturvejleder på den tur og vil fortælle om kulturhistorien og vil også fortælle lidt om beværterhuset, som man kan vælge at besøge undervejs, eller man kan vælge at gå forbi. Det er sådan, hvor godt man er gående og sådan noget. På begge turene vil der være 2 personer med fra Hjerteforeningen, så hvis I har spørgsmål til Hjerteforeningen undervejs, så er I meget velkomne. Der vil også være hjertebingo på begge turene, så når I skal have uddelt bingopladerne, så skal I lige sige, om I går den korte tur eller den lange tur. Fordi der er forskel på de plancher, vi har været ude i skoven og sætte op af. Arrangementet her, det er blevet gjort muligt af vores sponsorer, som er Vordingborg Bank, Bigli Vordingborg, Dagligbrusen i Nyråd, Rema 1000 i Stensved og Matas i Vordingborg. De har alle været behjælpelige med at vi får åbnet den her forhåbentlig godt arrangement ud af det. Og så har vor herre som sagt også været flink med vejret, også de sidste par dage, så jeg vil love, der er ikke nogen, der får våde tæer i dag, hvis de husker at følge hjerteruten. Og man skal så huske på, at det er godt at få minimum 30 minutter motion hver dag. Og det kan så være, at man går en tur, man kan også støvsuge hjemme i 30 minutter. Det er også god motion. Tak til Morgen fra Hjertemotion, som har været behjælpelig med at sætte skiltene op på ruten. Det er jo meget rart, så vi ikke alle sammen skal gå turen 10 gange. Det var sådan set, hvad jeg havde i øjeblikket. Så vil jeg lige give ordet til Michael Kajs fra Lejerbo, der vil sige et par ord. Derefter så vil Elise, naturvejlederen, lige sige lidt om turen som sådan. Og til sidst vil borgmesteren sige et par ord, inden han skriver det meget flotte røde bånd, vi har fået sat op derovre.
Da vi begyndte at bygge op på Vintersbøl Strand, faldt vi jo straks for det her rigtig skønne område hernede. Og det vi så kom til at tænke på, jamen det var da, hvad var mere naturligt end at lave samarbejde med Hjerteforeningen omkring at få brugt naturen hernede og få lavet nogle stier hernede. Så vi startede her i den 10.5. med det første møde med Hjerteforeningen hernede, og vi var begge begejstrede, både Lejrbo og Hjerteforeningen til den del. Så kom vi lidt i tanke om, at jamen, det kunne også godt være, at vi skulle have samarbejde med kommunen. Og det var jo meget godt, for et måneds tid efter havde vi møde med kommunen, og det første vi fik at vide, I skal huske på, at det er jo kommunens område. Fint, sagde vi, men vi vil meget gerne være med, blev der så også sagt. Så med et rigtig godt samarbejde med Vordingborg Kommune, står vi så her i dag og kan komme i gang med hjertestien hernede. Der har været mange forskellige med undervejs. Poul Stål var jo sådan set dig, vi startede med at have snakken med, og ankerpersonen til, at vi kom i gang med det her. Jamen så kom Hanne med på banen, da vi skulle til at lave den. Den del her var blevet formand for Hjerteforeningen nu. Vi fik Flemming Kruse med fra kommunen, der sådan set var den første, der gik i gang, også med at forberede, hvor hjertestierne skulle være osv. Så kom Jette med ind over, også fra Vordingborg Kommune, og har sådan set præget og tegnet mange af de stier, eller de 3 Jette herovre er stierne, som vi skal ud på i dag. Så det er rigtig lækkert. Vi har et andet lille intermezzo hernede. Det er den her pavillon, vi står her ved siden af. Det kunne vi rigtig godt tænke os, at det blev startsted, dels for hjertestierne, men måske også for vores beboere. Man kunne gå herned og få en kop kaffe, og for ældreplejen eller centret heroppe bagefter af de ældre også. Så der har vi et tæt samarbejde med kommunen også, hvor vi prøver på at blive enige om, hvordan den skal se ud. Det er ikke helt nemt, for det tingene er jo sådan lidt bevaringsværdige her. Man vil gerne præge begge parter, og vi har også noget økonomi og sådan noget, så det håber jeg, at vi på et eller andet tidspunkt, når vi mødes hernede igen, kan komme ned til en pavillon, som vi har fået sat pænt i stand, og som der ser rigtig godt ud. Jamen nogle andre, der har været meget med på banen her, det er jo sådan set også personalet op på plejecenteret, der ligger lige bagved her, Vordingborg Kommunes plejecenter, Vintersbøl Strand heroppe, med Jette og Eva, som der står for den daglige drift heroppe, og sammen med deres personale har gjort det muligt også til, at vi kom i gang hernede. Jes, vores formand for Lejrbo, har også været en ankerperson, og sammen med Poul sørget for, at vi fik det her projekt op at stå. Og nu er det hamrende svært, når man har nævnt nogen, og så ikke får nævnt alle, men der har været rigtig mange, der har været interesseret i at hjælpe os med den del her. Så jeg håber, at vi kan nyde omgivelserne en dag, få en god tur, og vi får rigtig meget glæde af Hjerteforeningen her, og stierne, vi har her. Jeg er meget glad for, at jeg kan tage jer med rundt på de her, sammen med min kollega Susanne Rosen fra Sundhedssekretariatet, at vi kan tage jer med rundt på de her 2 guidede ture her i eftermiddag kl. 2:30, når vi nu har klippet snoren over. Og det er jo et rigtig flot, det er et rigtig fint initiativ med hjertestierne herude i det her område. Det er et rigtig fint og afvækstende område, vi skal ud og undersøge, og både se, hvordan skoven står rigtig flot nu ud mod kysten. Jeg kan lige kort sige, på den røde rute, der skal vi ud og gå langs vandet, og det er jo fantastisk i dag i det her vejr. Vi skal ind i skoven, og der kan være stien kan være lidt kuperet nogle steder, men så må vi jo endelig, det tager vi undervejs. Og så laver vi lige en afstikker til Beværterhuset, hvor jeg også vil fortælle noget om den historie, og om hvordan Vordingborg Kommune Natursekretariatet også bruger det her område, både rekreativt og både børnehaver og skoler har stor glæde af det her område, også plejecentret. Så vil vi så komme tilbage igen og tilbage til engen her omkring kl. 4. Men Susanne Rosen vil så tage med rundt på den gule rute. Så der vil du også sige lidt om, hvad du vil komme ind på. Ja, jeg hedder Susanne Rosenhild og er natur- og sundhedsvejleder i Sundhedssekretariatet. Og har aftalt med Elise, at jeg tager den korte rute rundt. Og hvorfor kommer jeg egentlig ind over her også, en sundhedssekretariat og naturvejleder, hvordan hænger det sammen? Jamen, hvis vi bruger vores sunde fornuft, så ved vi sådan set godt, at naturen kan have en positiv betydning for vores livskvalitet. Er det ikke rigtigt? Der er ikke noget hokus pokus i det. Og det er på den måde også, at vi prøver at introducere og gøre naturen tilgængelig
for så mange borgere som muligt i Vordingborg Kommune. Og det her er jo et rigtig godt eksempel på det. En del af samarbejdet med Sundhedssekretariatet er selvfølgelig også med patientforeningerne, blandt andet Hjerteforeningen og også de andre foreninger. Og vi har været ude og gå nogle ture også i forbindelse med jeres møder, når I har mødtes med alle medlemmerne. Og det har været utrolig inspirerende at se, hvordan I bare går derudad og får nogle rigtig gode snakke. Og det er det, naturen også kan. Vi kan få nogle rigtig gode snakke, når vi går derude. Vi kan også få nogle rigtig dejlige, rolige stunder. Fordi naturen kan bruges både til at få fysisk aktivitet og motion og føle os godt tilpas på grund af det. Men den kan også bruges til sådan set bare at sætte sig ned og slappe af. Og lige trække stikket lidt ud og hvile hjernen. Den kan rigtig meget for os, uden at vi behøver at være super aktive. Ja, og efter disse 2 salgstaler, hvor det er lige før jeg begynder at ændre mening, fordi det der med at komme med et sted, hvor der er noget at spise, det er altid tillokkende. Elise, jeg er sikker på, at du kan også byde på noget, ikke? Ja. Hjertelig velkommen til en i sandhed hjerternes fest. Og i dag fejrer vi ikke kun 2 hjerters, men mange hjerters fest. Hjertestiger som denne her i Nyrød er et initiativ, som Vordingborg Kommune sætter stor pris på. Stien er ikke kun en god mulighed for at motionere og styrke sit hjerte og helbred, men også en god anledning til at færdes i kønne, grønne omgivelser og nyde naturen på allertætteste hold. Både alene og i fællesskab, måske med en hjertets ven. Jeg har filosoferet lidt over, hvad en hjertesti egentlig er. En hjertesti er jo helt enkelt beskrevet, som vi har hørt det, en afmærket motionsrute for alle, både børn, unge og voksne og ældre hjerter. Men en hjertesti er også, og måske allervigtigst, et budskab om, at det faktisk gør en forskel for vores hjerter og livskvalitet at røre os. Og netop livskvalitet er et nøgleord i dag. Når vi taler om livskvalitet, taler vi også om livsstil og sundhed. Sundhed handler nemlig om at trives, om at have det godt på mange forskellige måder. Jeg ser en sund livsstil som et væsentligt værktøj til at kunne leve det liv, som vi hver især måtte ønske os. Vi ved i dag, at en sund livsstil er med til at højne vores livskvalitet. Vi ved også, at en sund livskvalitet giver os et liv med færre skavanker. Nu vel, skavanker kan måske ikke helt undgås, men hvis vi rører os og holder os i gang, viser forskningen os, at vi kan udskyde den tid af vores liv, hvor mange af os uundgåeligt skal til at besøge læger og hospitaler oftere, end vi egentlig synes er rart. Og faktisk kan vi få helt op imod 10 år ekstra forærende, uden væsentlige livsstilssygdomme, hvis vi altså holder os selv i gang. Det burde da være motiverende i sig selv. Forskningen viser også, at vi både styrker vores fysiske og mentale helbred, når vi bevæger os i naturen. Og naturen er en af de ting, som vi er meget heldige af at være særdeles rige på i vores kommune. Vores smukke natur er faktisk også en stor gave for vores sundhed. For andre undersøgelser viser os nemlig, at borgere, der bor under 1 kilometer fra grønne områder, ganske enkelt kommer tiere ud i naturen og oplever bedre sundhed, trivsel og livskvalitet end borgere, der bor længere væk. Slutligt vil jeg også, som de andre, takke alle de rigtig mange gode lokale ildkræfter, ildsjæle og drivkræfter, der har været med til at sikre etableringen af den sti, jeg lige om lidt vil åbne. Og jeg vil anbefale, at Elise går først, og Susanne bliver lidt bagved, fordi dem, der skal gå længe, skal næsten have lov til at gå først. Og jeg tror, der er en snor herovre, jeg skal klippes. Er det korrekt? Det er korrekt, ja. Har du også en sang? Selvfølgelig. Den er god og stor og skarp. Stop. Hvis nu du kommer og står på den anden side ved siden af borgmesteren, ikke? Jamen. Er det okay, de klipper den her? Det er så flot et bånd. Prøv nu at se, borgmesteren er økonomisk. Ja, det er han nemlig. Hanne stiller hen ved siden af. Ja. Jo, jeg holder det altså. Og hermed erklærer jeg
hjertestierne i Nyrød for åbnet. Og en lille gave fra Hjerteforeningen. Tak fordi du kom. Tak. Ja.